Heidi Larsen plus 7. Først så vil jeg bare sige tusind tak for støtten, for denne her vilde opbakning, jeg har fået her i forbindelse med alle de ting, jeg har deltaget i forbindelse med Hu Jintaos besøg i denne her uge. Tusind tak for det. Jeg bliver glad for alle de e-mails, jeg får, så bliv bare ved med at skrive til mig. Hu Jintaos besøg er jo, som I sikkert ved, det vigtigste besøg siden Kinas regerings første besøg til Danmark i 1978. Så der har sikkert været en masse i medierne, der har optaget jeres interesse, og der kommer garanteret flere ting endnu, som I kan følge med i. Det fik mig også til at tænke på, at jeg vil give jer denne her lille korte video med 5 tips til, hvordan I forbereder jer bedst muligt på leverandørbesøg i Danmark. Det kan godt være, at Hu Jintao himself ikke lige kommer ud og besøger netop jeres virksomhed, men derfor kan det jo godt være, at I får mindst lige så vigtigt besøg fra jeres samarbejdspartnere i nær fremtid. Og derfor så vil jeg give jer de her 5 tips til, hvordan I bedst muligt kommer igennem et sådan leverandørbesøg. Det første tip, jeg vil give jer, det er forberedelse. Forberedelse. Det er ikke ligegyldigt, hvilket hotel I tjekker dem ind på. Hvad er der i nærheden? I skal tænke på, at kineserne er jo vant til at gå ud, og de går ud og spiser, og de går ud og ser ting. De har ikke den her danske ting med at besøge hinanden privat i samme grad. Så måske man skulle prøve at overveje et hotel, som havde nogle faciliteter, der også lå udenomkring hotellet. Det kan være en park, eller en anden seværdighed, eller et slot, eller et eller andet, som de kan tage ud og se det på. Og hvis der skulle være lidt byliv, så er det bestemt også et plus. Dernæst så vil jeg sige, at programmet er også rigtig vigtigt. Og fylde gerne ind med tepauser og sightseeing og alt muligt andet, som ikke bare har med sagen at gøre, eller grunden til deres besøg hos jer. Fordi det er alt sammen med til at vise, at I er villige til at bruge tid sammen med dem, og det er rigtig vigtigt. Det er mindst lige så vigtigt som selve besøget, det er at vise, at det ikke bare er 8-4, I står til rådighed, men faktisk under hele besøget. Så vil jeg komme med en lille ting, jeg ikke selv havde tænkt på nogle af de første gange, jeg havde gæster fra Kina i hvert fald. Og det er, at når du tjekker ind på et hotel i Kina, så vil der altid være en tandbørste og noget shampoo og sådan et lille overnatningskit, kan du sige. Så det tager kineserne ikke med. Så hvis ikke at du har tjekket op på forhånd med hotellet, at der er de her faciliteter, så spørg de ikke efter dem. Så måske du også lige skulle tjekke op med hotellet, om der forefindes en tandbørste og tandpasta og shampoo og balsam og sådan nogle ting på hotelværelset, når de kommer. Så kunne du godt passende måske sørge for, at der stod en lille kurv klar til dem. Så vil jeg sige, nu var jeg lidt inde på før at bruge tid sammen med dem, men altså også uden for normal arbejdstid. Tag ud og spis med dem, tag dem med i Tivoli, tag dem med ud og se de her seværdigheder sammen med dem. Og fordi man har tilbragt en hel aften med dem, behøver det jo ikke, at man ikke kan tale forretning hen over et middagsbord for eksempel. Så vil jeg sige, når nu at de kommer op og besøger jer, så lad være med at gå direkte til sagen, altså i programmet. Måske lad den første dag gå med at tage ud og se ting, eller tage dem med ud og vise dem, hvordan at vi danskere handler ind for eksempel i butikker, altså vise dem nogle displays på jeres produkter. Og kombinere det med et eller andet, I kan tage ud og se. En lille havfrue, eller hvad ved jeg. Men igen det her med at vise, at I investerer tid i det. Og det ikke bare er direkte til forhandlingsbordet og så hjem igen. Så har vi en lidt sær tendens i Danmark. Jeg har været lidt inde på det i nogle af mine nyhedsvideoer før. Men vi giver knus til hinanden, selvom vi nærmest kun lige har mødt hinanden. Det kender jeg i hvert fald en del, der gør. Det gør kinesere ikke. De giver hånden, and that's it. Altså, du vil ikke engang se forældre give deres børn knus på gaden. Så det er at overskride deres intimsfære at give dem knus. Så nøjes med et almindeligt håndtryk. Og hold dig i øvrigt på høflig afstand. Til sidst så vil jeg sige, at inden de tager hjem, så husk at have købt en lille gave. Det kan være et eller andet, der udstråler Danmark. Et lille flag eller en lille miniatyrmodel af et eller andet. Gerne kombineret med et eller andet, som beskriver, at du har tilbragt tid sammen med dem. Hvis din leverandør for eksempel er meget interesseret i golf, jamen så kan det være noget inden for det. Det kan være, hvis de er interesseret i skibe, jamen så kan det være det.
Men kombiner gerne en gave med et eller andet, der dels udstråler Danmark, og dels viser, at du har hørt efter, at du godt ved, hvad der interesserer dine samarbejdspartnere. Det vil i hvert fald stadig en rigtig god jord. Og så husk lige det her med, at når du giver gaven til sidst, og ikke til først, eller i starten af besøget, som vi danskere gør, så vil han tage imod gaven og ikke pakke den op. Og som jeg har fortalt før, så er det ikke for at være uhøflig. Det er kinesisk skik, at man tager den med hjem og pakker den op der. Så du skal ikke være bekymret. Det er helt som det skal være. Så ja, det var de her 5 tips til, hvordan du kommer bedst igennem dit leverandørbesøg i Danmark. Jeg står selvfølgelig til rådighed som altid på info@plus7.dk, hvor du er mere end velkommen til at kommentere på den her video. Og ellers vil jeg ønske dig alt muligt held og lykke med dit leverandørbesøg, og tak igen.